undrer mig meget over, hvad der sker med cellernes energiproduktion, når vi løber. Det ved jeg godt nok ikke, men kan du ikke spørge din lærer i morgen? Det kan vi da godt finde ud af. Skal vi så løbe? Jo, mor, men vi skal først lige strække ud. Det kan du bare gøre. Jeg har gjort det. Okay. Man skal strække godt ud i lægen. Sådan her. Så foden. Skal vi bare løbe nu? Ja, Tobias? Det er fordi, jeg ved at gå en tur med min mor i går. Så satte vi os på en bænk og begyndte at snakke om cellernes energiproduktion i kroppen. Okay. Og så blev vi enige om, at vi nok skulle prøve at løbe. Og hvad der så sker med vores celler, når vi begynder at løbe fra en stillestående tilstand til en bevægelig tilstand. Det er faktisk rigtig godt spørgsmål. Cellernes energiproduktion sker via den her proces, man kalder for respiration. Har du hørt om den før? Ja. Og gennem den her proces, så producerer dine celler en kemisk energi i form af det her stof, som hedder ATP. Formen for respiration har jeg faktisk skrevet op her, Tobias. Og hvis det her lager af ATP slipper op, så kan dine muskler ikke trække sig sammen, hvilket vil blive et kæmpe problem for dig, når du skal ud og løbe med din mor. Så derfor er det vigtigt, at kroppen har det her lager af ATP. Så hvis det her lager det slipper op, kunne du så forestille dig, hvad der vil ske? Nej. Så dør cellerne, altså kan de ikke producere det. Så derfor er det rigtig vigtigt, at de bliver ved med at gendanne det. Ja. Godmorgen, Shalu. Godmorgen, frisur. Så skal vi have biologi frem med bøgerne, Tobias. Jeg har glemt det. Ja, men... Jeg har et spørgsmål. Ja, kom med det. Jeg har spekuleret lidt over i går, hvordan iltmolekylets rejse fra cellen og ud i munden igen egentlig foregår. Ja, jeg hører, du har læst på lektien. Det er et godt spørgsmål. Du hører her, efter det iltede blod er kommet ind i kroppen via pulsårene og givet cellerne ilt, så samler det sig i vener, som så bliver ført tilbage til hjertet. Og blodet det er nu iltfattigt og indeholder koldioxid, som er et affaldsstof. Og hjertet pumper så det iltfattige blod tilbage til lungerne og udskiller koldioxid fra blodet som det gas, og så udånder man det så. Tak. Nu skal jeg fortælle dig. Hvis du kigger på det her billede, så kan du se, at det røde, det er arterioler, som fører blodet ud til legemer og organer i kroppen, mens det blå er det iltfattige blod, vi har i kroppen, som som er vener herude. Og som sørger for, at blodet kommer tilbage til hjertet. Men mere om dit spørgsmål. Når vi starter med at trække vejret fra hovedet igennem munden, går vores ilt ned igennem kroppen via vores luftrør og kører ned til vores højre hjertekammer. Og via vores højre hjertekammer bliver det fyldt op i lungerne. Og via lungerne, hvor lungerne fører det ud til vores venstre hjertekammer. Og via det venstre hjertekammer pumper det ud i vores arterioler og bronchioler. Og videre, og for bronchiolerne og arteriolerne, det er dem, der gør så, at de fører ud i cellerne i kroppen.